Produktpræsentation af denne fantastiske popcornmaskine fra Royal Catering. Vi har tænkt på alt, hvad du skal bruge. Den leveres inklusiv målebæger og popcornskovl. En magisk maskine, hærdet glas, der er ekstra sikkert i brug. Aldrig mere brændte popcorn. Grydens teflonbelægning sørger for, at popcornerne ikke brænder på. Skal I have filmaften? Lyset i montren gør, at I også i mørke kan se popcornerne. Aldrig har det været nemmere at tilberede popcorn. Maskinen fungerer helt automatisk, og man skal ikke bekymre sig. Den er hurtig og effektiv. Popcornmaskinen arbejder med 1600 watt og bliver hurtigt klar til brug. Du kan slappe helt af. Det automatiske rørværk og overophedningssikringen gør maskinen sikker at anvende. Hurra, vi elsker popcorn. Tilbered over 16 liter popcorn på kun en time. Og rengøringen er legende let. Upoppede majskorn og krummer havner i bakken for neden, som du kan trække ud. Vær med til at fejre den store popcornfest. Gør din filmaften uforglemmelig med en popcornmaskine. Du kan finde dette og andre Royal Catering produkter på expondo.dk. Expondo. Get it done.